står nu her på bussiden, som man kan se, og der er rigtig mange busser. Det er flere busser, end vi har sammenlagt på Flyvetorvet. Det man kan se her, så har de prøvet at gøre det lidt, du ved, sådan lidt naturagtigt, eller? Og man kan se herovre på hegnet, der er sådan lidt planter og lidt fis og løjer. Det er så hyggeligt, når der er lidt grønt omkring, ja. Ja, så her oven på 7-Eleven lige her ved busstationen, der er der nogle studielejligheder, som er meget billigere at leje, hvis man går op på gymnasiet. Det er jo skik op, fordi det er pisse let at komme rundt, når man lige er lige her ved busserne, lige over ved togene og lige over der. Det er så en ud af de 3 træer på hele stationen. Andrea, vil du lige stille over, så vi kan se, hvor lille det er? Der er fandme ikke særlig højt, du. Ja, så hvis man er lidt bleg i det, så kan man lige gå over og få noget sol lige derovre. Det vi ser her, det er så bageanstalten. Det er sådan en lille spilsted, hvor nogle gange kommer nogen og spiller noget musik en gang imellem. Det er sådan set meget hyggeligt. Det er en af de 2 spilsteder, vi har i byen. Har vi også lige herovre til det Slagelse Musikhus. Det hænger lidt sammen, men ikke rigtigt, som du kan se her. Så er der hul igennem her, du. Kan du lige sige noget til kameraet, Andrea? Ja, men nu bevæger vi os simpelthen imod biografen. Og det er simpelthen sådan en stor biograf. Jeg tror aldrig, jeg har set en større biograf. Det er den bygning lige der. Lige der, du. Og der kan man komme ind og se klokken 10 bio. Ja, du. Det er simpelthen. Så... Og herovre så ser vi Civitater. Og der er sådan butikker og sådan noget. Det her det er lidt sådan en lille plads, der ligger herinde, hvor at, vi både har biografen, og vi har musikhuset. Så er der masser af chance for at parkere sin bil. Så har de pyntet så fint med blomster. Med blomster og træer. For ligesom at gøre det sådan lidt mere hyggeligt. Ja, du. Og hvis der nu ikke er plads på parkeringspladsen, det plejer det som regel at være, for der er ikke så mange mennesker i byen jo, så er der lige en parkeringskælder lige dernede. Så står vi så her, vi har Michelin Center, så kan man lige få sådan en lille cola eller en lille stykke slik. Og så har de simpelthen gjort det så attraktivt her med du ved, sådan blade op og ned af, derfor det skal jo være sådan lidt naturagtigt. Det skal bare være hyggeligt, du. Og så herovre, så har de placeret ikke mindre end 2 bænke, altså. Og en lille skraldespand, så det ikke sviner. Det er dejligt, så man kommer til at se ned. Og lige få sig en lille bage, måske? En lille bage, en lille smøg. Ja. Ja, jo. Men altså, de har virkelig gjort det attraktivt. Ja. Ja. Så kommer vi til Michelin Center. Og her er simpelthen så mange flotte butikker. Og ved du hvad, Mads, jeg glæder mig rigtig meget til at kigge dem alle sammen. Det bliver simpelthen så hyggeligt. Det bliver bare dejligt. Og ved du hvad, jeg synes simpelthen, der er sådan en god stemning her. Altså, jeg synes ligesom, man føler sig velkommen. Og de har været rigtig gode til at bruge rigtig mange farver over det hele. Den der butik derovre, den er bare rød, den er du. Jeg synes, der bare er dejligt ved Michelin Center. Det er, at man kan simpelthen få så meget forskelligt. Du kan lige gå ind, så kan du lige købe dig en telefon her. Så kan du lige gå derover, så kan du lige købe noget clones. Så kan du også godt gøre det her. Det kan du så også godt gøre det her. Ja, hvis din barn ikke har noget tøj på, så kan du lige gå ind og købe noget tøj til det. Ja. Det er simpelthen så smart arrangeret, at man kan se lige her, hvor alle de forskellige butikker ligger. Det er fandme da smart. Det er fandme da smart. Og det er jo 2 etager, så der er også en første sal med noget på også. Der kommer vi også op og kigge på et tidspunkt. De har simpelthen så meget at byde på her i Slagelse, så jeg bliver sådan helt begejstret. Skal vi lige tage ned, så man lige kan se alle de forskellige forretninger, der er, du? Og man kan også få noget at spise.
det er også mænd, vi plejer at se, når kællingerne de er ude at købe tøj og sådan noget. Og vi giver, så kan man lige se noget news. Det er dejligt, så behøver man ikke gå og blive slæbt rundt på den måde. Fordi vi skal op og kigge på, der er sådan en parkeringstag ovenpå, hvor at, hvis der nu ikke er plads nok til at holde det på parkeringspladsen, så kan man lige køre det op. Bare skide smart, og så kan man lige spejle sig lidt. Goddag. Goddag. Som I nok kan se, så rundt om her, der er der masser af lejligheder, masser af bebyggelse, hvor man kan bo. Også derovre faktisk hele vejen rundt. Jeg synes simpelthen, de har været så gode til at plante træer. Ja, se hvor smukke de er. Det er jo næsten ligesom at være i en skov der. Ja, det er bare dejligt. Og masser af busker og buskades. Ja. Ja, det er dejligt. Det kan godt lide. Ja, vi står stadig oven på parkeringsloftet her. Hvis vi kigger ud over her, det er den anden side end den anden, vi kiggede på lige før. Så kan du se, der kører en bus lige dernede. Det er fordi stationen den ligger lige deroppe, lige på den anden side af den der OK-tank der. Hvor du selvfølgelig kan få tanket op, hvis der ikke er noget mere benzin på din bil. Det er smart. Ja, det er dejligt. Det er rigtig smart. Det skal man jo kunne. Står vi så her på Vestsjællandscenterets første sal, udgangen der. Nu står vi her på, jeg gætter næsten på det her casinotorvet, sådan det så. Det kunne jeg forestille mig. Ja, og herover så har vi bane, som også er ligesom sådan Vestsjællandscenteret. Ja. Så har de simpelthen gjort det sådan lidt hyggeligt her med bænke og lidt beplantet. Så kan man lige sætte sig og hygge sig. Lige sætte sig der og hygge sig. Så kan man lige få sådan en lille noget mad derovre. Ja, og så hvis man ikke synes, man har så mange penge igen, så kan man lige gå derover i stjernekebaben derovre. Det er altså også helt umærket. Altså. Laver en umærket kebab derovre, det vil jeg sige. Ja. Det gør de sgu. Ja, deroppe der har vi så svejsepladsen. Den skal vi ikke ind på, det afsnit her. Det er nogle andre, der sørger for. Den er også pissegrim. Yndlingsgade i Slagelse. Den har simpelthen alt. Der er masser af hyggelige bebyggelse, masser af små lejligheder og sådan. Men det der også er, der er også masser af steder, man kan få sig en lille bager. En lille bager. Og hvis der er noget, jeg godt kan lide også, så er det en lille bager. Og ved du hvad? Det er en af de få steder på Djævleøen, lige dernede på 23'eren, hvor de rent faktisk sælger ugens Classic. Det gør de jo. Det gør de. Jeg tror heller ikke. Det kan ikke blive meget bager. Nej, ligesom at være hjemme på Fyn jo. Ligesom hjemme i Nyborg. Derovre ved det lysende skilt, derovre der har vi Regina. Der står bare hotel, men det er egentlig et værtshus. Måske faktisk lidt en bodega. Men der er sgu også hyggeligt, der kan man også få sådan en lille øl. Så hvis man synes, man er blevet lidt langhøjt, så kan man blive klippet lige derovre. Så kan man lige få klippet spidserne af, du. Så her der har vi, hvad fanden det der er, lige sin 23. Der er sgu en frisør mere. Så derovre der kan blive klippet, hvis du er en dame, så herovre kan du blive klippet, hvis du er en mand herovre i herrefrisøren. Og der har vi 23'eren, en fantastisk lille sted, hvor man kan få sådan en lille øl. Og sådan som du kan se her, så kræver de billed-ID, så der kommer ikke nogen små børn ind. Det er fandme dejligt. Det er fandme altid noget, da. Her har vi Calimeros, du. De har lavet fandme en god kebab. Der har jeg sgu fået mange kebab i en brænder, det kan jeg love dig. Nu er vi ved at være tilbage ved stationen, som I kan se her. Den store bygning lige der. Så hvis vi går ned til venstre her, så ser vi igen, man kan få sig en lille øl. Man kan også få sig en lille øl her på hjørnet.
Der er sgu mange steder for bajer. Der er simpelthen så mange steder for bajer. Det kan jeg fandme godt lide, det er sgu dejligt. Så her der har vi også lige... kan få sådan en pizza til halv pris lige her. Det er billigt, og noget bagels og noget baguette, noget sandwich herovre. Der er også en sygebank lige her på hjørnet, så man kan hæve nogle penge. Og det vi ser her, det store her, det er det der hedder Syddansk Universitet. Så kan man blive rigtig klog. Man kan blive rigtig, rigtig klog. Lige der. Så herovre der har vi noget forskelligt. Vi har selvfølgelig, jeg tror det er Slagelse eneste vaskeri. Og det er jo dejligt, hvis man ikke har en vaskemaskine. Så kan man jo ikke gå rundt med beskidt tøj på hele tiden. Det bliver noget ro. Så har vi en blockbuster her, men jeg tror den er ved at gå ned om hjemme. Jeg tror det er noget med det der Netflix og det der. Det kan slet ikke køre rundt mere. Så er det simpelthen så smart, at hvis man nu gerne vil i Netto efter klokken 10, så kan man gå i døgnet. Ja, det er jo hele 2 timer længere. Ja, det er jo altid dejligt, hvis man nu har været på værtshus, og man har kommet til at brænde næsten alle pengene af, og man gerne vil have lige lidt flere bajer, så kan man lige smutte i døgnnetto, inden de lukker. Det er dejligt. Smart. Ja, godmorgen og velkommen til Slagelse Gymnasium.